Hey, velkommen til Rundt om ugen med Andreas Bo. Rundt om ugen er mit lille ugenlige magasin, hvor jeg kigger på, hvad der er sket i løbet af ugen og tager lidt pis på det hele. Vi starter i Københavns Zoologiske Have. Her har man simpelthen opgivet at få de to pandaer til at parre sig på naturlig vis, og derfor går man nu i stedet i gang med at forsøge at inseminere hundpandaen, som hedder Mao Zun. Københavns Zoologiske Have udtaler, at de simpelthen ikke ved, hvorfor de to pandaer ikke vil parre sig på naturlig vis. Den gammeldags måde. Men det kan være fordi, at hundpandaen simpelthen ikke er lækker nok, synes hanpandaen. For os mennesker, der kigger vi bare på en hundpanda og tænker, hun ser da meget sød og dejlig ud. Men det kan være, at hanpandaen tænker, hun er kun en 2 på en skala fra 1 til 10. Det kan også være, at en af de to pandaer er homoseksuelle og simpelthen ikke har lyst. Og det skal de også bare have lov til at lade være med. Så nu vil man altså lave det, der hedder en kunstig sædoverførsel. Det er et helt naturligt begreb, som man har brugt mange gange. Og så tænker I, er det noget med gummihandske og... Men det er det ikke. Københavns Zoologiske Have udtaler, at man lægger simpelthen bare hundpandaen Mao Zun til at sove, så inseminerer man hende, og når hun vågner igen, så er hun gravid, helt uden at have parret sig. Helt uden at have haft samlingsleje. Det kan der komme store ting ud af. Det var for eksempel sådan, kristendommen startede. En kæmpe succes på Netflix i øjeblikket er den norske krimi om Harry Hole, som er detektiv. Der er 5 millioner mennesker, der allerede har klikket ind for at se historien om Harry Hole. Og det kan jo hænge sammen med, at de har kigget på titlen og troede, at den var engelsk, så der stod Harry Hole, hvilket jo betyder et behåret røvhul. Det vides ikke, hvor mange der er sure, men formanden for den seerforening, der hedder Konstant Utilfredse Seere, udtaler, hvis jeg skal se en tv-serie om en detektiv, der er drukfældig og traumatiseret og deprimeret, så kan jeg bare se samtlige krimier, der er optaget inden for de sidste 30 år. Hvis jeg tænder for at se et Harry Hole, så forventer jeg at se et behåret røvhul, som for eksempel Dennis Knudsen, eller Joachim B. Olsen, eller Andreas Bo. Jo Nesbø har skrevet romanen om Harry Hole, og han udtaler i et interview, at han faktisk kun har sex ude i det fri, og det må betyde, eftersom han bor i Norge, at han 9 måneder om året lever i cølibat. Han udtaler selv, i 9 måneder er den meget, meget lang og meget, meget hård. Og her taler han selvfølgelig om den norske vinter. Jo Nesbø er i øvrigt i gang med at skrive på en ny krimiserie efter succesen med Harry Hole, og hovedpersonerne her hedder Peter File, Rapist og Ted Stiglitz. Hvis man gerne vil se et behåret røvhul, så kan man med fordel tage ned på stranden i Strøby Ladeplads, hvor jeg bor klokken 6 om morgenen, og se mig morgenbade. Politiet i hele landet rykkede søndag og mandag ud til en masse anmeldelser efter skader og hærgen fra stormen Dave. I den forbindelse siger politiet, at der var tale om mindre materielle skader. Det er Lars Carlsen, der udtaler det fra politiet. Der var tale om mindre skader og ikke nogen personskader. Men han fortsætter og siger, at det er selvfølgelig ærgerligt, når vi rykker ud så mange gange, at vi så ikke kunne anholde en mistænkt. Men det var som om, hver gang vi dukkede op, så var den mistænkte borte med blæsten. Politiet har offentliggjort det her billede af den mistænkte, hvis borgere skulle have lyst til at henvende sig i sagen. Men politiet understreger, hvis man ser eller kommer i kontakt med Dave, så skal man ikke forsøge at tilbageholde den mistænkte. Dave kan være farlig, iskold, og han er fuldstændig blæst. TV2's Lotte Lindegaard forlader chefposten på TV2 for at blive chef på TV2. Hun udtaler, at jeg har haft nogle dejlige år som chef på TV2, og nu glæder jeg mig til at kaste mig over spændende opgaver som chef på TV2. Så jeg forlader mit chefkontor på TV2 for at træde ind i et nyt og spændende chefkontor på TV2. Og de dejlige opgaver, jeg har haft som chef på TV2, vil blive erstattet af nogle endnu mere spændende opgaver som chef på TV2. Rokaden bød jo også på en præsentation af en ny kvindelig chef, for som man siger, mediebranchen er bare meget mandsdomineret. Det eneste, vi kan gøre ved det, det er at ansætte nogle kvindelige chefer. Det skal de nok finde ud af at administrere. Der var også præsentation af spændende nye programmer på TV2, som alle sammen bliver sådan nogle lidt uhygge, dating, parforholds, indretningsave, strikke programmer. Sporten vil blive nedlagt og erstattet af true crime, og alle dokumentarer vil i fremtiden handle om mænd, som er nogle dumme svin. Og så vil TV2 Øst i øvrigt blive døbt om til TV2 Østrogen. Og hvis mænd vil have noget underholdning, så kan de kravle ned i deres kælder
og lave nogle modelfly, de kan sidde og male, eller spille noget dart og noget billard, eller høre på nogle store højttalere, eller lege med Niminutten, eller hvad mænd ellers synes er sjovt. Og til sidst et par hurtige, korte nyheder. Radiovært Ditte Okman måtte i ugens løb sige til sig selv, Ditte, fordi hun kom til at grine af en mand, som lider af cerebral parese. Og cerebral parese er det nye og politisk korrekte ord for det at være spastisk lammet. Og det er fordi cerebral parese er meget nemmere at sige. Formanden for Landsforeningen af patienter ramt af cerebral parese udtaler, der er simpelthen ting, man ikke griner af, ting, som ikke er sjove, og det er for eksempel at grine af folk, der taler, når de har cerebral parese. Og det må Ditte Okman da også vide. Er hun mongol eller hvad? Troels Lund Poulsen måtte i ugens løb lige trække sig, fordi han simpelthen skulle opereres i øjet. Og det vides ikke, om det er fordi, han har fået et dårligt øje til Mette Frederiksen, eller om det er fordi, han simpelthen lider af blå stær. Ja. Det var rundt om ugen med Andreas Bo. Vi er tilbage i næste uge, hvor vi lige tager en spintur rundt om ugen. Vi ses.